Så Jesper. Løb tilbage til mig. Ja. Jesper! Kom. Nu har du kun 10 sekunder. Nej, jeg har mere. Nu er jeg kun 10 sekunder. Nu er jeg kun 0 sekunder. Tak. Det var da så lidt. No, biggie. The shadows are to be feared. I smell Op. magics. Jeg skulle lige prøve. On wings of night. To til at smides. Beware. I hear the innocent. Du siger, når du er klar, ikke? Jeg synes. Vi starter lidt med ro her. Okay. The dark should fear me. First love GL. in the dark. All Og jeg går lige op med ward. Okay. Ja, er du klar, hvis der? Hop, jeg rammer siden af her. Du kan det samme også. Gør det. Ja, bare væk. Hold da op. Han er godt nok kokke. I smell black magics. Han er så meget bedre med rød som start. Beware. Jeg kommer ned til at lige så snart jeg har taget golems, hvis jeg har liv til det. Yes. Hvis jeg har liv til det. Ja, On wings of night. In the dark, all is laid bare. Hvor meget liv har de tilbage? jeg er rigeligt. I hear the innocent cry. Vi skal høre så meget. Vi holder bare længe. Ja. Jeg ramte ham ikke. The dark should fear me. Jeg kan rase hende der med. Hvad siger du? Nej, ikke noget. Det er fint. The shadows are to be feared. Hop. Jesper. Hvor ham manden? Det. Han er ikke snakker ved. Det var hende der, der fik slip. Jeg kunne ikke fange ham der. Men det var ikke specielt godt spillet mig heller. Det er det. Evil lurks around every corner. Jesper, din arbejdsdag blev lang siden det der projekt der, det kørte af sablen, det nye du gik i gang med. Ja. On wings of
Pas på Esben. Beware. The shadows are to be feared. Se den. Pas på. Ja, The dark should fear me. Jeg skynder mig ned til jer. yes. De har set De har en ward. Er vi klar? Ja. Endnu? Det var ikke så. I smell Pisse op det ikke. En tak, Torbjørn. Jeg går lige tilbage så. Yep. evil lurks around every corner. In the dark, all is laid. I hear the innocent cry out. I bring swift death. Ah, jungler. Jeg kan nå. Nå. Fedt. Ja. Jo. In the dark, Der kunne jeg se ham for hårdt. Det var nice. the shadows are to be feared. Hvor står jeg sådan dødt ned bot, ikke så? An enemy has been slain. Black magic. Så... Nej, det havde jeg ikke. On wings of night. The dark should fear me. Er du klar, Esben? Nej, det er jeg ikke. Beware. Du står bare helt alene. Ja. Ja, ja. Klar nu? Ja. Det var lidt irriterende. Ja. Sådan. Evil lurks around every corner. I hear the innocent cry. The dark should fear me. God damn it. Shadows are to be feared. Hvad laver han? An enemy has been slain. They will be pure. Nej, hvad laver han? Double kill. Fuck, det var heldigt. Det var din passiv, du lige... Ja, han pushede ham væk. Og så noget lige at indhente ham. On wings of night.
Jesper. Fuck, han har water derude. Det var jeg ikke klar over. Ah, fuck. Lort. Sig mig, skal jeg tage babysit bot, eller hvad? Nej, vi kan godt over forrige. Hvorfor var det, du var fremme, Jesper? Nå ja. Ja. Evil lurks around every Jeg håber, at lidt må hjælpe dig. Det gør han ikke, han ser nuller en ski. Ja, nej, han har et par travlt med farmen. Det er også vigtigere end at beskytte farmen, tænker jeg. I hear the Meget vigtigere. cry. Jesper? Ja. Men ja, det er meget vigtigt at farme minus, jo. Okay. Ja, det må du godt synes, så. Au. Evil lurks around. Der er en hækkerim Jeg går så der. tæt på. Ja, Der er jeg en må til hækkerim. at, ja, jeg må gå til at puste den så. Så han har stadig indtaget en flæske der. Stefan, jeg tror, du skal back den nu. Ellers så dør du bare. Beware. Du bare beskytte ham så meget som muligt, inden jeg tager afsted. In the dark, all is laid bare. On wings of night, Nå. Det er min mouse. Jeg kommer ned bot. the shadows are to be feared. Jeg er wards. Ja, så det er nu. Ja, pis. Ja, flot. Hold nu op! Nå. Godt spillet, sådan. Ja. I smell black magics. Det er ikke så godt det her. The dark should Han er umulig at hente. Ja, især når han får et boost af karma. Det var less than optimal. Ja. beware. Det går ikke så godt dernede bot. Nej, det gør det fandme ikke. Jeg ved ikke, hvad der sker for jer dernede. De er gode. De er aggressive. They will be pure. Ja, okay. Det var svært, fordi de taber de stort set alle lanes, tror jeg. Ja, det er godt. Evil lurks around every corner. Så jeg er sådan lidt på den. Jeg får bare ikke noget farm. Ja, jeg bliver nødt til at stoppe med at gå og hjælpe folk hele tiden. Fuck, hvor er han aggressiv. Det er helt sindssygt. Men du lærer ham også bare. Nej, jeg lærer ham ikke rigtigt. Han tager mig bare. Jeg var ikke vant til at spille mod en af de carry der. Kan den slags. Men så lærer man jo noget af det. Du er heller ikke rigtig vant til det, kan jeg. Du er heller ikke rigtig vant til det, kan jeg se. Nej. Fuck. Ja. Good times. I hear the innocent cry. Your turret has been destroyed. I pass judgment.
Fri kill. Hvad laver Lee Sin? Kom nu efter ham. Blood with silver. Han har ikke lyst, så. Mistog bot. An enemy has En been kill seal, det vil jeg gerne. in the dark. Jamen, det er lige meget. All is laid bare. Jeg er ligeglad. KS gør mig ikke noget. Pas på. Jesper. Yep. Kigger på jungleren. Should fear me. Ja, men han er lige død. Ja. Okay. Nu kommer der der. Kommer han der. Ja. Hold da op, han er hurtig. Ja, Åh, kan du skubbe ham væk? det er godt, ja. Ja, tak. Lækkert. An ally has been slain. Jungleren kommer ind mod midt, Torbjørn. Han er der om cirka 10 sekunder. Jeg er ligeglad. Nå, men jeg siger det bare til dig, hvor de smadrer dig, inden Tak. han dræber dig. Fedt, mand. Jeg er ligeglad. Der er ingen, der dør og dræber mig. Nå, okay. Nå, men det var bare sådan en forbrugerinformation på højt Tak. niveau. Beware. Og en respawn. Evil lurks around every corner. Det er lidt op ad bakken med de her lanes her, synes jeg. The dark should fear me. Lee Sin, han kan bare ingenting. An ally has been slain. On Til gengæld så er minionflammen 104 til 55. Ved dig, eller hvad? Ja. in the dark, all is laid bare. Jeg kommer ned bot lige om lidt. Jeg skal bare lige have rød først. Ah, fuck. Nå, pas på Twisted Fate. Ja, jeg stikker af. Prøver i hvert fald. Ja. Pis, han er stået langt. Ja. Det er nice. Been slain. Nå, det var smart godt ganket af dem. Jeg har slet ikke overvejet muligheden for at Twisted Fate kunne tilbyde dig noget. Fuck. Beware. Ja, det er fint. Så man bare spændt. I hear the innocent cry. Whoop! They will be pure. Er I klar? Det vil du prøve. 8 sekunder. Så. Awesome. Oj! Er vi klar på ham også? Ah, Nå, det var jeg ikke. det er speed boost. Cleansing blood with silver. Lad mig tage den store. Nå, okay. In the dark, all is laid bare. On wings of night. Evil lurks around every shadows are to be feared. An enemy has been slain. Nå.
Så længe han kaster alle sine abilities af på for de små kills der, så er det fint, ikke? The dark fear me. Jeg backer den. Lige siden han ser ingenting. Jeg er ligeglad. Så er det lige siden. Så ikke det? Nej, jeg gjorde det. Ari bliver jumpet, og lige siden han fortsat bare med at gå på tower. Typisk. Enemy killing spree. The dark should fear me. I smell black magics. Har du mistet? Yes. Yes. Nej, pis, fucking minions. Goddag. Goddag, Twisted Spect. Nå. Jeg er tilfreds nok med det trade, så jeg kunne gå videre. Så er jeg ikke helt. Jeg kunne godt tænke mig, at jeg havde ramt det bedre, så jeg døde. Det kunne også godt tænke mig til mig på stedet. Ja. The shadows are to be feared. Nej, jeg backer den fandme. Jeg har så meget guld. On wings of night. Er du klar på Lucian? Jo, ja, der er du. Kom så. Ah, fuck. Han gik tilbage. Det er helt i orden. Sådan der. Okay. Yes. Ja, vi skal ind mod dragen. Ja, jeg kommer ind og Nå, hjælper hende. nej, det skal jeg vist ikke lige. Ja, men jeg kommer ind og Jeg hjælper er koldt hende. af, Stefan. Jeg kommer ind og hjælper. Det er så dårligt bag det Der er her. også Janna skyd på Ja. hende noget. Ja, men det er en virkelig dårligt bag det der. Men du skal bare... Ja, men jeg kan ikke skyde på noget, når jeg bliver skubbet væk. Det er sådan lidt... Det er lidt et paradoks. For AD carries. Lol, Karma havde ikke lige regnet med det der. Nej, men jeg kan heller ikke hente hende alligevel. Ærgerligt. Til gengæld så er det der. In the dark. What? Hvorfor har jeg 2 på boots? Ej, hvor er jeg dårlig. Har du 2 på boots, Jesper? Det så vi ikke. Nej, Der Jesper. var ingen, der så det sådan. Jesper. Det er fuldstændig lige meget. Rolig nu, Jesper. Jeg vil have ham! Jeg vil Er du have klar på hans ham, Stefan? fede pæk. Ja, men jeg kan ikke... Jo, sådan der. Nej. Hvorfor aktiverer du den så sent? Så er jeg død. Jesper, Du skal tro, at du skal jo bare aktivere den tidligere op alene, så kan du løbe rigtig hurtigt. Ja, det er godt du for hold dig. op. Jesper, du kan også bare spille ordentligt. Nå ja, okay. Otte 4, ikke dårligt, Lorian. Ja, det der var ret cool. An ally has been slain. Ja, nu har jeg 8-5. Det er hver gang jeg går bot, så dør jeg. I release them from their pain.
The dark should fear me. Evil lurks around has been slain. I hear the east. Er du klar, Jesper? Ja. PTP kommer. Hvis han er på vej for at hjælpe jer. Ikke nok skade på ham, Fuck, så hvad sker der? han er hård. Hvad sker der til det? Det ved jeg, Jo. Beware. I hear Ja, så gå ind på den lige nu. Det Der er ikke noget at gøre. er lige om Det det der. er jo alle sammen. Vi starter kamp. Vi kan sagtens starte en kamp lige nu. For helvede. Det er jo hurtigt. Vi kan prøve at hjælpe Torbjørn. are to be feared. Yes. Har du ikke noget speed boost eller et eller andet? En eller anden? Nej, Godt, det der. oh, I pass judgment. der er den også. Ja. I release them from their pain. Ja, der kommer Lucian. Godt lige at den her kamp kan blive vist så lang tid. Du er aggressiv, så Han jeg er vred. på den gode måde. Fedt. Og jeg prøver at komme og hjælpe dig, Torbjørn, på siden. Nå, stop. Nå, jeg Han er kom væk. ikke engang. Han er væk. Okay. Måske ikke det bedste sted at være i. Nej. Hvorfor sætter du en ward der? Når de For at, være sat... helt, for at være helt sikker på, at de ikke jumper os. Jeg har ikke ret lang tid til at reagere på den råd, du sagde. Jeg går ikke den vej. Jeg har for lidt liv. Okay. Jeg skal back den. Hvis ikke vi går på ham der. Om der kommer nu. Det gør vi ikke. In the Der er Ja, for hvis- mange i nærheden. Hvis Stefan er her, Jamen, ja, så er jeg kun to ind. det er Twisted Fate. Bare lad være, bare lad være, bare lad være, bare lad være. Okay, nu gør vi det. Nå. Ja. Ja, du fik et kill, så det er fint nok. Det er 2 kills. Jo, Lækkert. Det er vigtigt, du får Og nu kills, skal vi Jesper. virkelig passe på. Ja, for jeg er der ikke. vi skulle faktisk bare tage hjem. I stedet for at dø nu. Det burde man virkelig. Det er virkelig dumt at dø lige nu. Det er næsten ikke betalt, faktisk. Overhovedet ikke. smell lack. Men det er i Saudi også. De er aggressive. Det er også typisk, det er både Twisted Fate og Lucian, der er fedt. Så uanset hvad, så er man bare fucked.
Nej, vi kan samle nogle kills op i den. Det skal jeg gøre til deres 2. Vi skal bare sætte en masse wards op. Jamen, jeg sætter wards op, når jeg kan. Around every corner. Vi har bare lige haft en triple teamfight. Beware. In the dark, all is laid bare. Hvis du kan gribe nogen, så slår jeg dem ihjel. The shadows are to be feared. Nå. An ally has been slain. Måske ikke ham. Nej, ikke væk. Er du klar, hvis der er? Nej, væk. Vi ved ikke, hvor mange vi er der. Nå, Evil lurks around every corner. Nå, jeg ramte ikke. Ja, Stefan. Vi ved ikke, hvor det er. The dark jeg ved godt, hvor jeg er. Nej. Ja, de er lige omkring der. has been slain. Jeg ved godt, hvor de er, for de står og slasker mig i hovedet. Oh my god. I det mindste fik vi en masse wards, en masse brugbare steder. I smell black. Det er nice. Whoop. Jeg har ikke lyst til at hoppe ud i det der. Evil lurks around every Whoop. Ja, det skal jeg passe lidt på. Ups. I går sgu til den. Vi er ikke bange i hvert fald, det kan man ikke sige. Hun giver meget skade. Hold nu kæft. An ally has been slain. Jesus. Lige sind. Den må du bare ikke misse. Og så mange døde de. Ikke nogen. En. Ja. Eller hvad med 4? Ja, det var kun en, der døde der. The shadows are to be feared. Nå, drage. Vi kan tage dragen. Nej, men vi skal ned og holde. Ellers så er de ned lige nu. Jeg vil have min blå. Nå. Det var en god fornøjelse. Ja, bare vorten. Release them from their pain. Eller, Nej. De er jo midt. I pass judgment. Tre midt. Kom on. Jeg kan godt fange en. Jeg ved bare ikke, hvor resten er. jo, Damage. Når han er sgu AP. Det kunne jeg ikke meget. I hear the insult. jo, bagfra. Åh. Ja, vi tager dem bag. Nu er jeg lige her. Ja, de vil gerne have mig. Crap. Sorry. Gå nu på de rigtige.
Jeg prøver ligesom at sørge for, at jeg ikke kan ikke dør. Ja, men det er rigtigt. Jeg siger bare generelt, det er også de andre i mains. Nå. Det er bare sådan en frustration. Ja, jeg kan ikke gøre ham så meget. Fuck. Nej, det var... jeg kunne have stunnet ham jo. Nice. Vi fik dem. Og ned og frem. Jeg kan meget godt lide, hvordan mit auto-attack-skud fulgte efter ham i hans teleport. Ja, det kan jeg også godt lide. Det må betyde, at du har været ret tæt på. Ja, jeg ved ikke lige, det var meningen, du se. On wings. Nå, jeg tager rød. Blending blood with silver. Hvem er det, der er ondest af dem? Ja, The shadow jeg vil sige, det Illusion. er Twisted, der er ondest. Men Illusion gør også rigtig ondt. Jeg tror, vi skal holde øje med Baron, og de ikke går på det. Det er noget lort, hvis de får ondt. Ja, jeg skal bare lige have 20 10 guld mere. Så har jeg BF sort. Ja, hun er hård hende der. Af helvede til. Jeg kan ikke gøre så meget for det. Nej, det er fint. Vi skal ikke tage den der. Vi har fordelen stadig, vi skal ikke tage. Au! Jeg lige skal prøve at tage dem under tower. Ja, kål så. Ja, det ser sådan ud. Ja, det var også super. Det har været et stykke tid åbenbart. Det er ikke engang fordi vi er blevet buttfuck så meget. Og nu kommer Twisted, så der tabte vi lige. Ja. Det gjorde vi. På grund af en blanding af, at det ikke går så godt, og at der er gået på. Ja. Det er ikke lige frem til at hjælpe os. Skal vi godt surrender så? Tænker jeg. Ja. Hvis hun ikke svarer, så taber Okay, så hun er faktisk ikke AFK. Hun er aktiv. Hun har spillet. Så hun er bare sur, fordi hun har en 1-10 score. Det kan man så også godt forstå. Hun er også dårlig. Ja, det er hun godt nok. Ja. Som trøst, så var hun jo ikke den, der døde mest. Nej, var det mig? Nej, men det var tæt på. Det er lige før det var dig. Det fik jeg også fortjent. Det har mange gange. Det gik ikke så godt dernede i bunden, eller hvad skete der? Ja, der var lidt for meget at stille sig en tand for langt ud, så man fik lusinger. Fordi jeg var ude at sætte wards. Ja. Så må du lade være med at sætte swords, hvis du dør af det.